Bukarest, en gang et kommunistisk kaosparadis med snorlige betonboulevarder og et parlament, hvis omfang kun overgås af tidligere diktator Ceausescus storhedsvanvid og senere fald fra tinderne. Nu en moderne metropol med klasse, kultur, caféer og kælenavnet Lille Paris, og midt i det hele en klub, der følger trenden. I bedring og på vej mod lysere tider, på førstepladsen i ligaen, og måske på vej mod første mesterskab siden 2006. Velkommen til Bukarest.